Der kan være mange måder at få data ind i sit regneark på. En af dem er via Google Squared, hvor man selv kan indtaste en søgning, og gør man det, i det her tilfælde opfinder, så opbygger Google en tabel med information om opfindere og de egenskaber, der kunne være interessante med dem. Man kan selv tilføje ekstra egenskaber. Her har Google også været så venlig at tilføje nogle af de andre ting, der kunne være interessante. Hvad er opfinderne kendt for? Øh, og sådan kan man fortsætte herudaf, og hvis man ikke synes at forslagene her er gode nok, så tilføjer man bare sine egne ved at skrive dem ind i kolonnen. Ligesom man kan tilføje kolonner, kan man selvfølgelig også tilføje rækker, hvis man for eksempel synes, at øh, de danske opfindere er lidt underrepræsenteret, så kan man jo prøve at tilføje et par stykker af dem. Og når man så er tilfreds med udvalget her, som et startpunkt for et emne om opfindere, så kan man eksportere det direkte til et Google regneark, og meget passende, så får man ud over oplysningerne også et ark med kilderne, så man kan tage en god diskussion om, hvor relevante og troværdige de forskellige kilder er. Nå ja, og så selvfølgelig er der jo den væsentlige detalje, at som alle andre spreadsheets, så kan man jo vælge at oversætte fra engelsk til dansk. En anden måde, man let kan få data ind i et Google-regneark, er hvis man falder over en liste eller en tabel et eller andet sted på nettet. Her har jeg søgt på den farmaceutiske industri i Wikipedia og kunne være interesseret i at få tabel nummer 2 på den her side ind i mit regneark. Den enkle måde at gøre det på er simpelthen, at jeg skriver import html, og det eneste jeg så skal gøre ud over det er at tilføje webadressen. Den har jeg kopieret her. Skrive om det er en tabel eller en liste, jeg vil importere. I det her tilfælde er det en tabel, og angive hvilket nummer tabellen er på siden. I det her tilfælde var det den anden tabel, og når jeg gør det, så har jeg pludselig data her fra tabellen i mit regneark.